Da jeg skulle vælge uddannelse, var jeg egentlig i tvivl, om jeg skulle gå universitetsvejen, eller om jeg skulle gå elevvejen. Men jeg valgte så at gå med universitetet, fordi jeg altid har været glad for at gå i skole, og kunne bare mærke, at jeg havde brug for mere. Jeg var ikke klar til at slippe min studietid. Det er jo en kæmpe stor beslutning, man står overfor. Det gælder jo virkelig resten af ens liv, altså hvilket studie man vælger. Men for mig, der kunne jeg bare mærke, at det var vigtigt at vælge noget, som jeg virkelig brændte for, altså hvor det var min grundinteresse.